så er der min første test af FSD i en Tesla Model Y. Min gode ven Nikolaj, der lige er kommet forbi. Så skal vi se, om den kan køre ud af vores indkørsel. Er forsigtig. Den er meget forsigtig. Der kommer ikke nogen gående. Hvordan fanden kan den se noget? Jeg ved heller ikke, om den kan. Det håber vi bare lidt på. Okay, den er meget forsigtig. Meget forsigtig. No hands. Hold nok kæft, mand. Det er så surrealistisk. Det er så syret. Så kører vi. Ja. Og du har Rainbow... Ja, selvfølgelig. Selvfølgelig. Det er da bare livet, det her med FSD. Ja. Men det er sjovt, at den bliver sur, hvis jeg så ikke har mine hænder i nærheden af rattet, eller hvis jeg ikke kigger ud af forruden. Okay, sådan ret konsekvent. Og de her fartpunkt, det er den ret ligeglad med i forhold til hastighed, så det kører ret hurtigt henover, synes jeg. Så er lige rødt lys. Jeg har også fået en kæmpe opgradering i hele displayet, synes jeg. Nå, okay. Så softwaren i, hvad den kan se. Ja. Nå, hvordan er de første dage med FSD? Er noget, du kan anbefale? Ja, altså jeg vil sige, jeg tror simpelthen ikke, jeg vil ikke give pengene for det. Fordi, altså, den løser jo ikke. Jeg skal stadig sidde og kigge og være opmærksom. Det er ikke noget der til nu, hvor jeg bare kan sætte mig og arbejde eller sådan noget i stedet for. Men jeg synes, det har fungeret. Jeg har ikke på noget tidspunkt måttet tage over, så jeg er meget imponeret over det. Jeg synes godt nok, at det er vildt. Når du slet ikke prøvet at tage over endnu? Nej. Og hvor mange timer tror du har kørt med den? Jeg tror måske, jeg har kørt 1 time. Nå, okay. Det er også lidt for mig at føle her at sidde og... Nu er der en bil bag os der. Nå, jamen, det er fint nok. Ja, men man føler også, at man skal være lidt ekstra opmærksom. Ja. Jeg hørte noget med, at man kunne godt sådan lægge venstre arm op i vinduet, sådan, uden at den brokkede sig. Det var mest den højre arm, den holdt øje med. Men det var bare, hvad de sagde i den der video. Begynder den at blinke først, så... Jamen, den gør bare ligesom, jeg ved ikke, du har prøvet før i tiden, hvis man ikke rørte ved rattet, så begyndte der at give dig advarsler. Den gør bare præcis det samme. Okay. Bare på det her, ikke? Ja. Men nu er det sådan, mine hænder er alligevel ret langt væk fra. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre af dem på det. Og hvis du lukker øjnene, så... Det tør jeg alligevel ikke helt. Skifter til grønt. Ej, og her rundt. Der er dobbeltspor om det her. Så den ligger så perfekt. Jeg synes, det er ret vildt. Det er ret syret at bare køre med. Det må jeg sgu nok sige. Den kører virkelig godt. Ja. Den havde med også mange millioner kilometers erfaring i forhold til mig. Ja. Jeg kan ikke få den til at blive sur på mig. Nå. Jeg ved ikke. Det er også været, der er skarpt sollys lige nu. Det kan godt være den. Ja. Den tænker jeg har styr på det. Vi var i Sommerland Sjælland, hvor den kørte, altså der var der virkelig meget regn. Der var jeg nærmest mere tryg ved, at den kørte, end jeg kørte, fordi jeg kunne ikke se en skid. Men, det mente den godt, den kunne. Ja, det mente den. Man kan også se dernede, hvad den ligesom kan fornemme, så ja. det hjælper mig meget, synes jeg, at hvis det er dernede, så ved jeg, okay, så har den rent faktisk registreret det, fordi det er jo ikke videooptagelse, det er jo en rendering af, hvad den tænker og ser og sådan noget. Jeg ved ikke helt, altså så den gule bil foran, jeg ved ikke, hvad det betyder, om det er fordi den kører lidt langsommere eller hvad det er. Nej. Nu hælder den indenom. Ja, der er noget der. Det er bare på bilkørslen. Jo, altså indenom. Okay. Ja, det er fordi, han tog drej derude, det ved det vidste den. Det vidste den godt. Ja, det kan også være, det bare fordi jeg er en dårlig bilist, at jeg ikke har måttet tage over. Det så tænker jeg det mest. Ja. Det er okay.
så du påbegynder vognbaneskift annulleret, og så skifter den lige mening. Nå, okay. Det var ikke nødvendigt. Det er også i forhold til ruten og sådan noget. Ja, nu ved jeg ikke om den sidste gang, der vidste den jo ikke, der var lukket deroppe. Ja, det ser ud som om den bare... Ja, der skal den jo ikke bare fortsætte lige ud, hvis der er lukket. Nej, der er åben. Nå, okay. Det kunne også være sjovt at se, hvordan den reagerede på det faktisk. Ja. Nå, men da du kørte i regnvejr, der kunne den simpelthen godt se, det, altså den registrerede bilerne fint og sådan noget. Ja, det synes jeg. Det er vildt Det synes nok. jeg. Selvom den bruger kun Vision. Men... Ja. Men man føler sig også lidt uduelig som bilist, ikke? Man sidder bare her. Man sidder bare og kigger. Men man bliver hurtigt forventet med at have det. Især når man skal køre meget, altså lige ud slidninger, ikke? Før der brugte jeg jo bare autopilot, men det her, altså, det er en vanvittig opgradering i forhold til deres assistenssystemer før var jo altså uduelige i forhold til konkurrencen, ikke? Så... Jo. Har du prøvet noget fantomopbremsning? Det har du så heller ikke prøvet med FSD? Ikke med FSD, nej. Overhovedet ikke. Jeg har prøvet det 2 eller 3 gange med almindelig autopilot. Med den gamle? Eller, ja. Okay. Også meget stille og rolig opbremsning. Ja, det er ikke sådan, at man bare sidder ude i forruden. Nej. Nå, jamen tak for demo. Så må vi se, om vi når helt derud. 2 gange på så er vi ved at være fremme ved destinationen. Vi havde lige en enkelt gang, hvor den kørte over dobbelt optrukne, eller hvor vi blev nødt til at gribe ind. Solen skinner også lige øjnene på den og se, hvad den siger til. Ja, og så nu er vi ved at være ved destinationen, så skal vi se, om den finder en parkeringsplads. Man skal holde helt præcis inden for båsen her, ellers så får man en p-bøde. Nå. Det har jeg fået. Prøv lige at sige det til den, så den ved det. Den kan godt lide sådan nogle brede bås, så den kunne garanteret godt til. Man kan ordentligt motorcyklen der, det kunne være en sjov lille feature. Kan du finde noget? Der er nogen der. Det er. Det vil du ikke have. Hvor skal vi hen, ven? Den tager lige en runde først. Nå. Skal lige rundt om. Vi skal køre ved skraldespanden. Det er unødvendigt, at vi skulle herop. Og vi er også ved at være for sent på den nu. Ja, hvad er klokken? Altså, ja. Hvad er der? Vi har den her video til... Okay. Kan man komme hele vejen rundt? Ja, åbenbart. Altså, det er vel ikke teknisk forkert at holde på nogle af de her, men eller er det ikke, at vi kører forbi et andet skilt? Og her der bremser den, der blinker den, det er sådan ikke rigtig nødvendigt. Den har aldrig været her før. Det tror jeg ikke. Altså, det har den jo faktisk, men ikke den ikke selv. selvkørende. Ja, den kan godt se bilen der. Ja. Så er vi tilbage. Ja, så nu må den have afsøgt, hvor der er parkeringspladser over. Nå, det var bare lige sådan en screeningsrunde, den kørte. Og fordi den ventede på din nabo. Ja, det tror jeg. Nej, vi gider ikke køre rundt igen. Det gider vi altså ikke. Nå, det må vi jo en anden gang. Tak for turen.